Flyet mister pludselig højde. Et øredøvende sammenstød og mørke. Da jeg vågner, er alt, hvad jeg kan høre, lyden af havet. Varmt sand under mine hænder. Spredt flyvrag. Og ikke en eneste person i nærheden. Jeg rejser mig langsomt og ser mig omkring. Foran mig er det endeløse hav. Bag mig tæt jungle. Jeg er på en ukendt ø. Der er ingen kommunikation, intet vand. Der er ingen hjælp at finde. Solen begynder allerede at brænde nådesløst. Nu afhænger alt kun af mine beslutninger. Jeg er Oleg Vektor, og lige nu har jeg et hovedspørgsmål. Hvordan overlever jeg i denne situation? Jeg åbner langsomt øjnene. Mit hoved hamrer, min krop føles som bly. I et par sekunder ligger jeg bare på sandet og lytter til bølgernes brusen. Så rammer erkendelsen mig. Flyet er styrtet ned, og jeg er alene på en ukendt ø. Panikken forsøger at overtage mit hoved, men jeg tvinger mig selv til at stoppe. Den første regel for overlevelse er ikke at gå i panik. Først tjekker jeg min krop. Jeg vrikker med fingrene, som med benene. Er der stærke smerter, blod, knoglebrud. Selv et lille sår her kan blive fatalt, hvis det ikke opdages i tide. Jeg rejser mig langsomt op og tager et par forsigtige skridt for at sikre mig, at jeg kan bevæge mig. Nu skal jeg hurtigt se mig omkring. Efter en katastrofe efterlades der ofte rester. Jeg ser metalstykker, plastik, revne bælter, dele af bagage. Alt dette kan blive overlevelsesværktøjer. Selv en simpel flaske kan forvandles til en vandbeholder, og et stykke stof til en bandage eller solcreme. Men der er én ting mere, jeg ikke må glemme. Jeg kigger på havet og tjekker brændingslinjen. Tidevandet kan stige uventet og bære alt, der ligger på kysten væk. Så jeg begynder at flytte alt brugbart op af skråningen, hvor vandet bestemt ikke kan nå. Lige nu ser det ud til, at hovedproblemet er mad. Men det er en fejl, mange mennesker begår. Der er en trussel, der kommer meget hurtigere og kan dræbe en person på bare et par dage. Og det er præcis, hvad jeg bliver nødt til at se i øjnene meget snart. Jeg ser på havet, på solen, som allerede begynder at stige højere. Og jeg forstår én vigtig ting. Jeg har ikke brug for mad lige nu. Den største fare på øen er tørst. En person kan overleve uden mad i flere uger, men uden vand begynder kroppen at nedbrydes efter blot et par dage. Solen udtørrer huden. Den salte vind trækker fugt til, og din styrke begynder at svigte hurtigere end forventet. Hvis du befinder dig i denne situation, er det første, du skal gøre, at lede efter ferskvand. Se dig omkring. På øer samler vand sig ofte i lavlandet blandt klipper eller ved foden af klipper. Nogle gange kan det findes, hvor vegetationen er særligt tæt. Fugtig jord kan indikere en kilde. Jeg begynder omhyggeligt at undersøge øen. Er der en bæk? Spor af fugt? Vandpytter efter regn? Alt vand er af stor værdi nu. Nogle gange kan kokospalmer hjælpe. Unge kokosnødder indeholder væske, der midlertidigt kan slukke tørsten. Men der er én regel, der redder liv. Drik aldrig havvand. Saltvand hjælper ikke. Tværtimod fremskynder det dehydrering. Hvis der ikke er nogen kilde i nærheden, bliver jeg nødt til at finde andre måder. Opsamle regnvand eller udvinde fugt fra planter. Men mens jeg leder efter vand, begynder solen langsomt at gå ned. Det betyder, at natten snart falder på. Og der er én ting på øen, der vil gøre det meget vanskeligere at overleve den første nat uden lyg. Solen synker langsomt ned mod horisonten. Skyggerne bliver længere, luften køler gradvist af, og junglen begynder at vågne til liv. Øen virkede stille om dagen, men nu kommer der mærkelige lyde fra den tætte underskov. Grene revner afsted, blade rasler, og insektskyer dukker op. Jeg forstår. Hvis jeg bliver på den åbne kyst, bliver natten meget lang. Så min næste opgave er at finde eller bygge et lyg. Hvis du befinder dig i denne situation, så prøv ikke at bygge noget kompliceret med det samme. Dit mål er at overleve den første nat. Jeg begynder at lede efter et sted lidt højere end stranden, så tidevandet ikke når lejren. Så undersøger jeg det omkringliggende område. Træer, nedfaldende grene, store blade. Den enkleste mulighed er at bygge et skrånende lænetag. Et par robuste grene kan støttes op af en træstamme eller en sten, og et tykt lag blade kan lægges ovenpå.
Denne struktur vil beskytte mod vind og eventuel regn. Det er meget vigtigt at kigge op. Det er bedst ikke at bygge et ly under kokospalmer. En faldende kokosnød kan alvorligt skade en person. Jeg samler grene, arrangerer blade, og gradvist dukker et simpelt ly op. Det er ikke perfekt, men det vil give mig en chance for at hvile mig og komme mig. Da arbejdet er færdigt, er det allerede mørkt. Junglestøjen bliver højere, og vinden bliver køligere. Og i det øjeblik bliver det klart. Der er noget, der kan beskytte mig mod mørket, kulden og mange farer. Jeg har brug for ild. Natten falder hurtigt på øen. For bare et minut siden var det lyst, og nu er junglen omkring ved at falde i mørke. I øjeblikke som disse indser man det særligt tydeligt. Uden ild er en person for sårbar her. Jeg begynder at lede efter alt, der kan hjælpe med at starte et bål. Tørre grene, tynde pinde, stykker bark, tørt græs. Jeg stabler det hele op ved siden af lydet. Det vigtigste er først at forberede tinder. Dette er det mindste og tørreste materiale, som først vil antændes. Hvis du befinder dig i denne situation, så husk. Ild tilbyder flere fordele. Det varmer om natten, afviser dyr og insekter, hjælper med at lave mad og renser vand. En ild er også et af de bedste signaler for redningsmandskab. Nogle gange efter en katastrofe kan du finde en lighter eller tændstikker blandt dine ejendele. Men hvis der ikke er noget tilgængeligt, bliver du nødt til at lave et bål manuelt. Den nemmeste måde er at bruge friktion. En tør pind og et stykke blødt træ kan producere en lille glød, hvis du vrider pinden længe nok. Når den første røg viser sig, er det vigtigt ikke at forhaste sig. Jeg lægger forsigtigt tynde kviste på og vifter langsomt med flammerne. Inden for et par minutter er et rigtigt bål tændt. En orange glød begynder at oplyse stranden, og for første gang føler jeg, at jeg har kontrol over situationen. Men ild løser ikke hovedproblemet længe. Om en dag eller to vil kroppen begynde at hige efter energi, hvilket betyder, at det næste spørgsmål bliver uundgåeligt. Hvor finder man mad på denne ø? Om morgenen føler jeg mig allerede træt. Min krop bruger gradvist sine sidste energireserver. Man kan klare sig uden mad den første dag eller to, men før eller siden vil styrken begynde at falme. Og på en ø er enhver fejltagelse dyr. Jeg scanner kysten igen. Det mest logiske sted at lede efter mad er nær vandet. Kystzonen vrimler næsten altid med liv. Mellem klipperne kan man finde krabber, skaldyr og små fisk, der svømmer på lavt vand. Hvis man befinder sig på en ø, skal man først lede efter et let bytte. Krabber og skaldyr er langsomme og lettere at fange end fisk. Selv en almindelig spids pind kan blive et primitivt spyd eller et værktøj til at vende sten. Jeg bemærker kokospalmer. Kokosnødder er en af de bedste energikilder på øen. De indeholder nærende frugtkød og en væske, der hjælper med at slukke tørsten. Men det er vigtigt at huske en regel. Ikke alt på øen er sikkert. Nogle planter kan være giftige. Hvis en plante har en mærkelig lugt, en lys farve eller mælkehvid saft, er det bedst ikke at risikere det. Det samme gælder for fisk og skaldyr. Selv hvis du har fanget en fisk eller en krabbe, er det bedst at tilberede den over bål. Høje temperaturer dræber bakterier og parasitter. Jeg sætter et par grene på bålet og begynder at forberede mit første måltid. Mine kræfter vender gradvist tilbage, men det bliver klart. Hvis jeg skal tilbringe mere tid her, er et simpelt ly ikke længere nok. Det er tid til at tage det næste skridt. Bygge en ordentlig lejr. Endnu en dag går, og det står klart. Hvis hjælpen ikke ankommer hurtigt, bliver jeg nødt til at forberede mig på en lang overlevelse. Mit midlertidige ly hjalp mig med at overleve natten, men det er ikke nok til at bo på øen. Jeg har brug for en rigtig lejr. Hvis man befinder sig i denne situation, er det første at vælge den rigtige placering. Lydet skal være over højvandelinjen for at forhindre havet i at oversvømme lejren om natten. Det er bedst at have en frisk vandkilde i nærheden og masser af materialer, grene, blade, slyngplanter. Jeg begynder at samle robuste pinde og slå dem ned i jorden og skabe en ramme. Jeg binder flere lange grene sammen med slyngplanter for at danne tagets bund. Ovenpå lægger jeg et tykt lag palmeblade. Jo flere lag, jo bedre beskyttelse mod regn og vind. En anden vigtig detalje er en seng. At sove direkte på jorden er en dårlig idé. Om natten er jorden kold og fugtig, og insekter finder hurtigt en person. Så jeg laver en simpel platform af grene, der er omkring 30 cm høje,
og dækker den med blade. Gradvist dukker en ordentlig lejr op. Et ly, et bål i nærheden, et sted at opbevare ting. Dette er ikke længere bare et tilfældigt tilflugtssted. Det er en overlevelsesbase. Men øen forbliver et vildnis. Der er farer her, der kan opstå pludseligt og uden varsel. Og for at holde sig i live, skal du lære at få øje på dem, før de får øje på dig. Når lejren er slået op, kan det virke som om, at den sværeste del er overstået. Men det er en bedragerisk følelse. Den vilde ø er fuld af farer. Mange af dem næsten usynlige. Jeg går forsigtigt langs kanten af junglen og holder nøje øje med mine skridt. Slanger, edderkopper eller skorpioner kan gemme sig i det tætte græs. Nogle gange er blot et bid nok til, at situationen bliver kritisk. Derfor stikker jeg aldrig mine hænder i buske eller under sten, uden først at tjekke dem med en lang pind. Hvis du befinder dig på øen, så husk denne vigtige regel. Hver bevægelse skal være forsigtig, og selv et simpelt sår kan blive et alvorligt problem. Skarpe koraller nær kysten skærer let i huden, og havvand og mudder forårsager hurtigt infektion. Insekter er et andet problem. Myg og andre små parasitter kan ikke kun forstyrre din søvn, men også bære sygdomme. Derfor forsøger jeg at holde et bål tæt på lejren. Røgen hjælper med at afvise dem. Selv kokospalmer kan være farlige. Tunge kokosnødder falder nogle gange uden varsel. Et slag fra en af disse frugter kan alvorligt skade en person. Derfor er det bedst at slå lejr lidt væk fra dem. På øen er det ikke de stærke, der overlever, men de mest årvågne. Og du skal konstant overvåge dine omgivelser og opdage trusler på forhånd. Men selvom du har lært at undgå alle farer, er det vigtigste spørgsmål om overlevelse stadig: hvordan vil redningsmandskabet nogensinde finde dig? Jeg kigger på horisonten. Havet synes uendeligt. Nogle gange passerer et skib måske i det fjerne. Nogle gange flyver et fly over øen. Men hvis de ikke bemærker mig, passerer de bare forbi. Så den næste opgave er at gøre mig synlig. Hvis du befinder dig på en ø, skal du straks forberede redningssignaler. En af de enkleste og mest effektive måder er et kæmpe SOS-skilt i sandet. Bogstaverne skal være meget store, så de kan ses fra luften. Jeg begynder at lægge dem ud fra mørke sten og forkullede træstammer nær kysten. Et andet vigtigt signal er brande. Internationalt betragtes 3 brande arrangeret i en trekant som et nødsignal. Jeg samler store bunker af tørre grene på forhånd og lægger dem klar. Hvis et skib eller fly dukker op i horisonten, kan jeg hurtigt tænde et klart, røgfyldt bål. Reflekterende lys kan også bruges. Et stykke metal, glas eller en spejloverflade kan reflektere solens stråler over en lang afstand. Nogle gange kan et sådan signal ses 10 km væk. Det vigtigste er at huske: redningsfolk kan dukke op uventet, og du har kun et par minutter til at fange deres opmærksomhed. Men dagene går. Solen står op over havet igen og igen og forsvinder så bag horisonten. Nogle gange kommer hjælpen hurtigt, men nogle gange tager det meget lang tid. Og så begynder den sværeste del af overlevelse: at bekæmpe ensomhed. Flere dage går. Lejren bygges, vand findes, bålet brænder hver aften. Men et nyt problem dukker op: ensomhed. Stilheden på øen vejer nogle gange tungere end sult eller varme. Der er ingen mennesker, ingen stemmer, kun lyden af vinden og havet. Jeg begynder at bemærke, hvordan mine tanker bliver tungere. Under sådanne forhold er det let at miste håbet og holde op med at handle. Og dette er den farligste fejltagelse. Hvis man befinder sig i en lignende situation, er det vigtigt at opretholde en rutine. Hver morgen tjekker jeg vandkilden, samler brænde, inspicerer ruserne og kysten. I løbet af dagen forbedrer jeg lejren eller leder efter ny mad. Om aftenen laver jeg et bål og laver mad. Sådanne enkle opgaver hjælper med at holde hovedet klart. Når man har en plan for dagen, er det lettere at bevare kontrollen over situationen. Et andet vigtigt princip er små mål. I dag, byg et bedre ly. I morgen, udvid SOS-signalet. I overmorgen, byg et nyt fiskespid. Hver fuldført opgave genopretter en følelse af selvtillid. Men tiden fortsætter med at gå. Uge efter uge, og redningsmandskabet dukker stadig ikke op. I øjeblikke som disse begynder en farlig tanke at snige sig ind i mit hoved.
Hvad nu, hvis der ingen hjælp er? Og så står jeg tilbage med den sidste, mest risikable mulighed. At forlade øen og drage ud på havet. Der er gået meget tid. Hver dag kigger jeg mod horisonten, men ingen skibe dukker op. Fly flyver et sted langt væk. I sådanne øjeblikke dukker en tanke op i mit hoved, som mange er bange for overhovedet at udtale. Hvad nu, hvis der ikke er nogen hjælp? Nogle gange er den eneste chance at forsøge at forlade øen på egen hånd. Men jeg forstår, havet er meget farligere end land. Storme, stærke strømme og den brændende sol kan forvandle et sådan forsøg til en dødsfælde. Hvis du befinder dig i en sådan situation, skal du handle meget forsigtigt. Først har du brug for en tømmerflåde. Jeg begynder at samle lette, tørre træstammer og binde dem sammen med slyngplanter. Jo bredere strukturen er, desto mere stabil vil den være på vandet. Et par lange grene kan tjene som en åre, men en tømmerflåde er kun en del af forberedelsen. Det vigtigste er forsyninger af vand og mad. Uden nok ferskvand vil rejsen slutte meget hurtigt. Derfor er jeg, før jeg tager et sådan skridt, nødt til at samle så mange ressourcer som muligt. Jeg holder nøje øje med havet og forsøger at forstå vindens og strømmenes retning. De kan føre mig langt væk fra øen, og hvem ved præcis hvorhen. Men der er en sandhed, vi skal huske. Oftest overlever folk ikke ved at flygte, men ved tålmodighed og disciplin. Fordi den største hemmelighed bag overlevelse ikke er styrke eller held. Og nu er det tid til at besvare hovedspørgsmålet. Hvordan overlever man egentlig på en øde ø? Jeg ser på havet og forstår hovedbudskabet i denne historie. Overlevelse på en øde ø er ikke en heroisk bedrift fra en film. Det er en daglig kamp for hver ny dag. Og svaret på det vigtigste spørgsmål, vi stillede i begyndelsen, er simpelt. De, der holder hovedet koldt og handler korrekt, overlever. Vand, ly, ild, redningssignaler og disciplin. Alt dette forvandler kaos til en plan. Hvis du kender disse regler og ikke går i panik, er der selv i den mest alvorlige situation en chance for at holde sig i live. Og selvom dette bare er en historie, kan sådan viden en dag hjælpe dig eller dine kære i en farlig situation i det virkelige liv. Jeg er Oleg Vektor, og dette var min historie om overlevelse på en øde ø. En historie, hvor jeg kom sejrrigt ud af det. Abonner på kanalen, så du også kan være forberedt på de mest uventede udfordringer, livet kan give dig.